be looking at you from a freeway trailer. If you'd handle. Hej så, hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vil jeg vise dig, hvordan du kan lave det her makeup look. Jeg ved godt, at jeg bruger ret mange MAC-øjenskygger, eller jeg bruger kun MAC-øjenskygger, men det er fordi, jeg elsker MAC-øjenskygger, og jeg synes virkelig, de er gode. Du kan selvfølgelig altid erstatte det med de produkter, du har derhjemme. Du skal ikke gå ud og købe alle de her produkter, bare for at lave det her makeup look. Der findes mange andre øjenskygger derude, som også kan bruges i stedet for. Jeg håber, du har lyst til at se med, og hvis du har, så lad være med at klikke væk fra den her video. Okay, så jeg har allerede smoothstartet lidt. Jeg har allerede påført min Smashbox Primer, Photo Finish Primer. Så har jeg påført min Makeup Forever Ultra HD Foundation. Og concealed under min øjne, panden, næse og amorbuen med den her concealer fra Yves Saint Laurent. Og den her er No Need to Sleep. Det næste jeg så gør, det er at tage min løs puder. Den her er fra Rimmel, Silky Loose. Så kommer en god snat ud i låget og tager en lille børste. Og putter en masse på, så baker jeg under mine øjne. Det vil sige, at jeg påfører bare en masse af dette puder under mine øjne. Kommer også lidt på min næse. Panden. Og så lige resterne rundt om munden her. Voilà. Jeg har egentlig allerede påført min foundation og alt det der for ligesom at spare os lidt tid, fordi at øjnene de tager en lille smule lang tid i det her look. Så jeg tænker også, at vi bare skal gå i gang med øjnene nu. Jeg starter med at bruge min Urban Decay Primer Potion. Og putter det på begge mine øjne, både ovenover og nedeunder. Jeg starter med at bruge sådan en mat hudfarvet øjenskygge. Den her den er fra MAC og hedder Blank Type. Og bruger sådan en fluffy børste. Og den her øjenskyggefarve, den kommer jeg ud over hele mit øjenlåg. Helt op til øjenbrynet. Grunden til, at jeg bruger den her farve, det er for at skabe en base til alle de farver, jeg kommer på, sådan at de blinder bedre sammen. Med samme fluffy børste bruger jeg en lidt mørkere, mat, brunlig farve. Det her, det er Kit fra MAC. Og den her farve, den kommer jeg bare i selve globelinjen. Den her øjenskygge, den skal jeg bruge til lige at definere min crease, eller der hvor brynbenet og øjet ligesom mødes. For at give øjet lidt mere dimension, så bruger jeg en lidt mørkere farve. Det her, det er MAC Expresso. Til det, der bruger jeg en lidt mindre fluffy børste, for ligesom at kunne gøre det lidt mere præcist i globelinjen. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager den her sådan lidt olivengrønne farve på en flad øjenskyggebørste. Og den her farve, den putter jeg på i centret af mit øjenlåg. Og det her, det er MAC Symmetrious Olive. Nu tager jeg så igen på den her flade øjenskyggebørste en farve igen fra MAC, som hedder Woodwinged, som er sådan lidt mere kobber-guld-agtig farve. Og den her, den putter jeg lige på ydersiden i begge sider af den grønne farve, jeg lige har påført. Nu bruger jeg så den her rødlige bronze farve. Det her, det er MAC Antique. Og på en lidt sådan større flad børste, den her kommer jeg helt i ydersiden af mit øje og helt inderst ved mit øje. Og så connecter jeg den ligesom hele vejen rundt om det øjenskygge, jeg lige har lagt på, som du også kan se her. Og som du også kan se her, så trækker jeg ligesom det overskydende, der er på børsten, op imod mit øjenbryn, for ligesom at hæve det, men også for at blende den her rødlige øjenskygge lidt ind med den hudfarvede øjenskygge, vi puttede på i starten. Nu går jeg så ind med den øjenskygge, jeg brugte tidligere, den lidt sådan grønlige øjenskygge, med den samme børste, som jeg også brugte tidligere. Og så putter jeg lidt mere af den ind i midten, fordi jeg synes, den er forsvundet en lille smule. Så nu går jeg egentlig bare frem og tilbage med farverne, og ligesom er sikker på, at det er blendet ordentligt ud. Men også, at jeg har så meget af de farver, som jeg gerne vil have. Og det var altid lidt en smagsag, hvad man godt kan lide. Jeg flipper lige børsten rundt og tager lidt mere af den her Woodwinged.
Og så blander jeg ligesom den grønne og den rødlige farve sammen. Så den kommer der egentlig ikke så meget på af. Det er bare for sådan at ligesom fade de to farver sammen, så der ikke er sådan skarp overgang. Og så der kommer lidt mere sådan farvenuancer ind i make-up-lud. Nu tager jeg så lige en lidt større fluffy børste lige og blender de røde kanter ud, så der ikke er nogen sådan skarpe, irriterende kanter. Og det her, det er bare en helt ren fluffy børste. Næste step, det er at tage din antikt øjenskygge igen, den her sådan lidt rødlige nuance, og så tage en lidt mindre børste, fordi nu skal vi have noget ned på de nederste vipper. Der er egentlig ikke så meget at sige til det, det er bare at fyre så meget på dernede, som du gerne vil have. Nu skal vi så tage highlighter, og jeg går egentlig bare tilbage med den store, fluffy, rene børste, jeg brugte lige før. Og til at highlight med, der bruger jeg endnu en MAC øjenskygge. Det her, det er Nylon fra MAC, som er en af mine absolut yndlings highlighter. Den er så god og så flot. Den er mega flot. Jeg bruger som sagt den her fluffy børste. Jeg kommer det under min øjenbryn, og så bruger jeg en lidt mindre børste bagefter til at komme det i det inderste af min øjenkrog. Og jeg føler egentlig godt lige, at den kan bruge lidt mere rød ned for neden, så det kommer jeg lige på. Og her der connecter jeg også lige highlighteren og den her røde farve. Så er vi egentlig færdige med øjenskyggen, og inden jeg fortsætter med øjnene, så tænker jeg, at jeg lige laver min øjenbryn. Dem laver jeg off camera. Det er ret kedeligt at se på. Så dem laver jeg lige. Og det er så smart, at man bare lige kan gøre sådan her. Og så var de der. Smart. Okay, vi skal nu have påført noget eyeliner til mine øjne. Jeg bruger brun eyeliner. Den her er fra NYX og er deres Eye/Eyebrow Pencil. Og det er bare i 902 brown. Den putter jeg egentlig bare hele vejen rundt i den våde kant. Både øverst og nederst. Svært at smile, men man gør det her. Okay, jeg vil gerne have det en lille smule mere intens, så nu tager jeg en sort eyeliner. Den her er fra Emily K og deres 24/7 Glide On Eye Pencil. Og det her er bare en sorte. Den putter jeg bare lige i det yderste her. Bare lige en lille bitte smule. Nu tager jeg så sådan en lille farlig sag. Jeg er stadigvæk rigtig bange for dem her. Der skal bare en lille bitte smule på den øverste kant. Og det er bare lige for at sådan definere øjet, så det ikke bliver alt for tungt nede for neden nu, når jeg lige har puttet en sorte på dernede. Så der skal bare en helt tynd streg op foran. Nu er det så blevet tid til at bukke mine øjenvipper. Den mascara, jeg bruger i dagens anledning, er min yndlingsmascara lige nu. Min Shiseido Full Lash Volume Mascara. Børsten ser således ud, og den påfører jeg bare nu. Starter altid med de nederste øjenvipper, så du ikke får mascara fra de øverste op, når du skal til at kigge op for at putte på de nederste. It's so pretty. Okay, så nu er vi faktisk færdige med øjnene. Yeah! Vi skal til ansigtet nu, og derfor zoomer jeg lige en lille smule ud, så jeg kan se hele mit ansigt. Det første jeg gør, det er lige at tage sådan en fluffy børste her og wipe væk, hvis der skulle være noget af øjenskyggen, som er faldet ned på mine kinder. Og samtidig med det, så wiper jeg også resten af det, eller overskydende baking af, som jeg lagde på til at starte med. Kan du huske det? Det tror jeg godt. Vi wiper dem væk. Cause I just can't stop this pendulum in my head. Though I know that. Det er ligesom sådan en afstøvningsbørste. Nå, whatever. Bronzeren, jeg bruger i dagens anledning, er min elskede
Nars Bronzer. Ser sådan her ud indeni. Jeg bruger sådan en skrå børste. Det her det er Max 268. Og putter det på børsten. Og så bronzer jeg mit ansigt. Jeg skal kun bruge en lille bitte smule blush, og den lille bitte smule blush, jeg kommer til at bruge, er fra den her. Det her, det er MAC Style Blush. Den ser sådan her ud. Sådan lidt orange med et sådan pænt skær. Jeg bruger bare sådan en blush børste. Den her er fra Sonia Kashuk. En lille bitte smule. Meget, meget lidt. Bare lige på æblekinderne og lidt bagud. Så er vi sammen med noget til highlighter, og jeg bruger Tombow's Professional Makeup Illuminating Powder i farven Moon. Det er sådan en puder. Den ser sådan her ud. Jeg ved ikke rigtig, om I kan se det. Tag bare en lille bitte smule på sådan en lille børste her. Den her er fra Sigma og deres Tapered Highlighter. Det sidste vi så mangler nu, det er læberne, og dem holder jeg en lille smule neutral, fordi jeg synes, der sker ret meget sådan her i forvejen. Mit valg, det stod egentlig lidt mellem to, og det er MAC Cream Cup eller Maybelline's 842 Rosewood Pearl. Og jeg tror, det bliver Maybelline's. Den er sådan ret naturlig, og den er sådan lidt mere brunlig end Cream Cup, den er. Men jeg dupper bare den her på min læber. Bare lige for at give det sådan lidt ekstra end bare sådan overskydende foundation, jeg har på min læber nu. For så lige at give det lidt ekstra shine, så tager jeg den her Tombow. Hvad er det? Lips nummer 8. Det er sådan en lipgloss-agtig og putter på. Egentlig mest bare lige sådan fokuseret i centret af mine læber. Til aller sidst, og jeg lover, at det her det er det sidste, der kommer nu. Det er, at jeg skal sætte alt dette makeup med en setting spray. Det her det er fra Urban Decay og er deres All Nighter Setting Spray. Så vi sprayer bare. Det var simpelthen alt for den her video. Jeg håber, du kan lide det her makeup look. Hvis du kunne, så glem ikke at like den her video lige dernede. Og hvis du i fremtiden ikke har lyst til at gå glip af nogle videoer med mig, så abonner rigtig gerne på min kanal også, mens du er dernede. Og så tror jeg ikke, at jeg skal sige mere andet end tak fordi du så med. Jeg håber selvfølgelig, vi ses i min næste video. Hej hej!